Kom og se denne ejendom, som er beliggende i et område med både danske og internationale virksomheder. Fra ejendommen kan man hurtigt komme rundt i byen, da der er god afstand til S-tog. Velkommen indenfor. Ejendommen er opført i 2008 i eksklusive materialer. Ejendommens kontorer fremstår som en blanding af storrumskontorer og cellekontorer. Der er mulighed for et lejemål i 3 etager, der er forbundet med en intern trappe. Har også mulighed for at leje en etage, der i dag er indrettet med cellekontorer. Fra ejendommens fælles terrasse er der udkig til vandet og havnemiljøet. Hvis man trænger til et pusterum, kan man gå en tur ved Lystbådehavnen.